Velkommen på det pædagogiske servicecenter på And Skole. Sådan hedder det nu, efter at lokalet i 2005 blev moderniseret, og dermed fik nye og forbedrede muligheder for at støtte op omkring hele skolens undervisning. Det pædagogiske servicecenter er centralt placeret på skolen og bemandes i dag af 2 skolebibliotekarer og en IT-vejleder. Servicecentret er åbent for alle hele dagen, også efter skoletid og i frikvartererne. Derudover er der faste udlånstider for alle klasser, både fra distriktsskolen og fra vores specialklasser. I udlånstimerne er servicecentret altid bemandet, således at der er god mulighed for at få hjælp og vejledning til at finde den helt rigtige bog. Der er gode muligheder for at sidde og arbejde og søge oplysninger til forskellige opgaver ved vores 2 computerører. Mange af de ældre elever kommer ofte herned for at sidde og arbejde med deres gruppe. Vi har også mange bærbare computere, som de ligeledes kan benytte. Alle elever, store som små, nyder at sidde i de forskellige læse- og hyggehjørner, inden de skal tilbage til klassen. Vi har året igennem mange forskellige udstillinger til inspiration. Derudover bruger vi ofte tid på en god højtlæsningsbog eller et lille teaterstykke. Er der behov for megen ro til stille læsning, så er der også plads til det. En væsentlig ting er også vores daglige arbejde med at vejlede og rådgive vores kolleger i forhold til undervisning og IT.